Hej og velkommen til den her video. I dag er jeg ude i Tostrup, ude på Bad Boys Airsoft skovbanen, som den hedder. De har lavet en del om derude, siden sidst jeg var der, og det er vildt fedt at prøve noget nyt derude. Som nogle af jer nok kan se, så er det et andet zoomcam, der bliver brugt i den her video. Det er simpelthen fordi, jeg får lov at låne Christoffers. Det filmer med lidt flere FPS, så det vil sige, at jeg kan skrue mere ned for slow motion, når jeg egentlig skal lave sådan nogle klip, og det får I også at se i den her video. Der er rigtig mange af jer, der har spurgt, om jeg ikke kan prøve at fortælle lidt mere inden i videoen, hvad der sker, og hvad jeg har tænkt mig at gøre i videoen, lidt ligesom andre hardball YouTubere for eksempel gør. Det vil jeg simpelthen prøve den her video, så lad mig høre ned i kommentarfeltet, om det er noget, jeg gerne vil have, jeg skal gøre i fremtiden. Fuck, jeg fik ham helt ude ved vejen, mand. På grund af den store mængde modstandere, der kommer løbende mod os, så bliver mig og Christoffer enige om, at vi begge to vil smide en smoke, så vi kan få lov at komme længere frem, uden at blive skudt af modstanderen. Skal jeg smide en smoke? Jeg kaster lidt længere ud. Spørg at komme frem. Jeg tænkte lidt på at snige mig forbi dig hurtigt. Kom og få din front. Krattet over ved broen. Ja, jeg kan se. Han er død, han er død. Godt skud. Jeg rykker videre op mod venstre. Nej, lige. Jeg så bevægelse ude ved containeren. Jeg ved ikke, om han er død. Der bliver skudt mod os, synes. Ja, der er en bag det runde derop. Død mand. Godt skud. På grund af solens vinkel var det virkelig svært for mig at se, hvor modstanderne var, så det gjorde jeg ikke rigtig kunne finde ud af, hvor jeg skulle stå i dækning hen for ikke at blive ramt, og det resulterede så i, at jeg blev skudt til sidst. Efter mit respawn prøver jeg at løbe en anden vej den her gang. Løber til venstre på mappet, i stedet for at løbe til højre, vi løb før. Prøver så, at jeg kan få dem fra en anden vinkel, og så jeg kan komme op mod deres spawn den vej. Tak! Det er ham, der skyder efter mig, ham jeg så før, tror jeg. Hov, han er mod! Hvor fuck? Jeg prøver simpelthen, at jeg kan gå efter ham. Efter at have set det her klip om og om igen, er jeg slet ikke i tvivl om, at jeg ramte ham med minimum 2 af skuddene. Hvad synes I? Lad mig høre det nede i kommentarfeltet, om jeg ramte ham. Det lykkedes mig at snige mig ned bag containeren, sådan til at være i skjul for ham, jeg ramte før. Jeg trækker min pistol i håb om at kunne få lov at snige mig op til ham og skyde med pistolen, fordi det er altså pis fedt at få et pistolkæde. Og så sker det her. Godt skud. Typisk, mand. Jeg havde fuldstændig glemt alt om lige at tjekke, om der var noget CO2-tryk tilbage på min max. Så det resulterede i, at jeg havde 2 skud, og så løb den tør for tryk. Og så, ja, så kan man ikke skyde mere. Sådan slutter gamet altså for mig. Hvis I kunne lide den her video og gerne vil se mere af den her type video her, så lad mig høre det. Giv videoen et like, og husk at subscribe, hvis I ikke har gjort det. Og så ses vi i næste video.